Dag, mit navn er Jakob Munk. Velkommen til en lille video, som den her gang skal handle om narcissisme. Jeg har købt en interessant bog, som handler om Danmark. Den er skrevet af en dansker, der er gået i eksil. Han er politisk flygtning efter hans egen mening. Han bor i USA for øjeblikket, og han hedder Mikkel Claire Nissen. Og han har skrevet den her bog, som hedder Manipulism and the Weapon of Guilt. Manipulisme og skyldens våben. Og det er helt tydeligt, at Mikkel Claire Nissen, han er rigtig, rigtig sur på Danmark. Det er selvfølgelig også derfor, han er gået i eksil. Og så har han skrevet den her bog. Og hvis man skal lave en psykologisk analyse af Mikkel her selv, og før jeg går i gang, lad mig lige sige, jeg kan vældig godt lide den. Mikkel, jeg er venner på ham på Facebook og håber bestemt at blive ved med det. Og jeg håber, han vil skrive flere bøger, og jeg har fuld forståelse for ham. Men jeg er måske ikke helt enig i alting, han skriver i sin bog. Det kan jeg godt sige, at jeg ikke er. Jamen lad os gå i gang og se på nogle ting i den her bog. Der er jo en form for kultursociologisk analyse af danskernes nationalkarakter. Og I kan se, at Mikkel han har skrevet sådan et lavet sådan hammersejl heroppe. Det skal vise det, han kalder kollektivismens ondskab. Kollektivisme for ham, det dækker over en hel række systemer, stort set alle verdens samfundssystemer overhovedet, lige minus USA, som er et liberalistisk paradis efter Mikkels mening. Ja, det er USA nok også, og en af årsagen til USA er væsentligt mere fri end Danmark. Det er jo fordi, at USA er mange, mange gange større end Danmark, og dermed er mere forskelligartet. Det består af indvandrere fra mange forskellige kulturer, man har mange forskellige religioner. Derfor er det også mere forskelligartet og i en forstand mere frit. Men så er noget, som Mikkel har fuldkommen ret i. Staten i USA, den er væsentligt mindre. Man betaler mindre i skat. Den amerikanske stat forsøger ikke i den samme grad som den danske at kontrollere tanker og adfærd hos borgerne. Der er en høj grad af frihed, inklusive ytringsfrihed, som jo er nedfældet i den amerikanske forfatning. Så derfor er jeg enig i grundtankerne, som Mikkel bygger på, nemlig at vi skal have så meget frihed som muligt, og i Danmark er der alt for lidt frihed, fordi staten og dermed politikerne har alt for meget magt. Det er med til at ødelægge livet for danskerne som helhed, men det gavner selvfølgelig de oligarker, de politikere, der selv kan græmse til sig med høje lønninger, gode jobmuligheder, gratis rejser osv. osv. Alle de fordele, økonomiske og personlige fordele, der nu gør, at man synes, det er interessant at arbejde som politiker. Vi har ikke en ældre byrde i Danmark. Vi har en politikerbyrde, og det er en forbandelse for os at skulle betale så meget i skat for at finansiere folk, der reelt ikke gør noget gavn. For vi kunne lige så godt have demokrati med et folketing, der havde 50 medlemmer, frem for som nu, hvor det har 175, så vidt jeg husker. Der er ingen grund til, at der skal være så mange. Det politiske system i Danmark er et teater, og det er også det, som Mikkel gør opmærksom på. Men det er lidt forkert at sammenligne Danmark med en kommunistisk nation, for Danmark har aldrig været kommunistisk. Danmark er medlem af NATO, og NATOs primære formål var at bekæmpe kommunismen. Så derfor kan jeg ikke helt se logikken i at kalde et NATO-medlem for kommunistisk. Selvom jeg har selv været medlem af et kommunistisk parti i gamle dage, så jeg er en rigtig kollektivist, og jeg er stadigvæk kollektivist. Jeg er sådan en, som Mikkel egentlig ikke bryder sig om, fordi at det her med det fælles, det går jeg meget, meget ind for. For eksempel er jeg jo katolik. Det er min religiøse overbevisning. Jeg ved ikke, hvad Mikkel er, det skriver han ikke noget om,
man kunne få en måske lille ubehagelig mistanke om, at han er lutheraner eller protestant på en eller anden måde. Men lad det ligge, Mikkel nævner det ikke. Men jeg er katolik i hvert fald, og vi katolikker går jo ind for en meget lille stat. Ingen tvivl om det. Det er gammel katolsk lære. Men vi går også ind for fællesskab. Alle katolikker, der er praktiserende, de går jo til kommunion. Kommunion hver uge. Kommunion, det er fællesskabet omkring Kristi legeme, det som protestanterne kalder for nadver. Det hedder kommunion i den katolske kirke, så, og der er et fællesskab, man samles omkring Kristi legeme. Og det er fordi, vi tror, at mennesket kan ikke få et godt liv, hvis det er alene. Det skal være inde i et netværk, i en familie, i en eller anden form for fællesskab. Det tror jeg ligger i vores natur, og det er den katolske lære. Og det er sådan set en vis grad også den lære, som Danmark er bygget op efter. Der har man bare fællesskabet som et nationalt fællesskab i stedet for. Men det her fællesskab er jo gået alt for vidt med skatteprocenter, der er så høje som de er, med enorme militære udgifter, med gigantiske udgifter til politi, som beskæftiger sig med at beskytte alle mulige PFE'er, religiøse institutioner og rigmænd af forskellige art, men som ikke gider komme, hvis der er nogle normale mennesker, der bliver overfaldet, eller hvis der er en, der får stjålet sin cykel, sin iPad, eller brugt ind i hjemmet. Det har politiet ikke tid til. Så dem, vi betaler via skatten, for det første er der alt for mange, det skulle skæres ned med 50% mindst. For det andet, så laver de noget forkert. De misbruger den magt, de har fået. Og det er derfor, danskerne er ledet og kede af det byråkrati, ikke ældre byråkrati, men politiker- og administratorbyråkrati, militær- og politibyråkrati, som de har puttet ned over hovedet. Men tilbage til Mikkels bog. Se, jeg forstår heller ikke det her billede. Det minder mig om det billede, som man altid viser ved Auschwitz. Der ser man sådan en skinne, der fører ind til indgangsporten i Auschwitz, og så kan man jo forestille sig, hvad der sker med de fanger, der kommer ind, efter de har kørt af den her bane. Men her har han klippet en fotomodel ud, og det ser ud, som om hun muligvis bliver kørt over om et lille øjeblik af et tog, der kommer der. Det, som Mikkel mener af Danmark, det er sådan en fotomodel, der er ved at blive kørt over et tog. Jeg ved det ikke rigtigt. Jeg forstår ikke meningen. Men nu prøver vi at gå ind i bogen, og så ser vi på noget af det, der er lidt svært. Han mener jo, at alle danskere de lider af en narcissistisk personlighedsforstyrrelse. Narcissistic Personality Disorder, NPD. Og du kan jo slå op i Wikipedia under narcissistisk personality disorder, narcissistisk personlighedsforstyrrelse. Og så står der, at det er en personlighed, som er ekstremt optaget med personlige ligegyldigheder, magt, prestige og forfængelighed. En mentalitet, som er ude af stand til at se de ødelæggelser, som de forårsager andre steder hos andre. Det er en narcissistisk personlighedsforstyrrelse. Og efter Mikkels mening, der lider alle danskere, eller i hvert fald det store flertal, af den her personlighedsforstyrrelse. Ja, men hvordan passer det med, at han så mange andre steder skriver, at danskerne har mindre værd? Hvordan kan man samtidig have personlighedsforstyrrelse, der gør, man er forfængelig, selvglad og samtidig føle mindre værd? Ja, måske er det den dialektik, der er i personlighederne, at man føler begge dele. Men når man læser på Wikipedia, der gælder det, at cirka 2% af befolkningen de lider af den her sygdom. Mikkel han mener altså, at 80 eller 100% af den danske befolkning lider af den. Så det er i så tilfælde et klinisk mirakel, som der af en eller anden årsag ikke er andre, der har fået øjnene op for end Mikkel, som så vidt jeg ved er skolelærer af uddannelse, ikke psykolog eller psykiater. Så måske kan man være lidt usikkerhed på sikkerheden af den diagnose.
Men hvis det skal forstås som en form for kritik mod den danske kultur, så er det da også helt i orden. Men jeg synes ikke, Mikkel skal identificere Danmark som system. Et system, som er helt statsligt styret. Det er egentlig slet ikke demokrati. Der står heller ikke demokrati i grundloven. Men Danmark er et monarki. Det skal han ikke identificere med borgerne. For hvis Mikkel har ret i, at alle lider af den her personlighedsforstyrrelse, jamen så ser det jo sort ud med at få afskaffet den, det, han kalder nanny state, altså den formynderstaten i Danmark, fordi så passer den jo som fod i hose til den mentalitet, som borgerne har. Men problemet er også, hvordan har Mikkel fundet ud af, at danskerne lider af den her personlighedsforstyrrelse? Hvad kommer det af? Han henviser til noget oplevelse, han har haft nede i et supermarked, og så henviser han til Axel Sandemoses bog, hvor man har den her jantelov. Må jeg lov til at gætte på, at der er højst 1% af danskerne, der nogensinde har læst den bog? Så jeg kan ikke forestille mig, at den har haft en stor indflydelse på den danske mentalitet. Og det er Mikkel bliver uvenner med en nede i et supermarked, det er vel ikke helt det samme, som man dermed har sandsynliggjort, at alle danskere lider af en personlighedsforstyrrelse. Så er det bedre det argument, han har, at der er rigtig mange danskere, der er på psykofarmaka. Jeg mener, man kan sige, at ca. 25% af danskerne er syge, psykisk syge, i den forstand, at de tager lægemidler for psykisk sygdom. Det kan være depression, det kan være alt muligt andet. Eller de har taget de lægemidler, måske sidste år eller forrige år igen, men tager det ikke lige i øjeblikket, da de forsøger sig med noget andet. Hvis man lægger dem sammen, der har prøvet i år og sidste år, sammen med dem, der sandsynligvis slet ikke er diagnostiseret, så er vi oppe på 25%. Og det vil sige, at der er 25%, der er psykisk syge. Men en lige skulle lide af den her narcissistiske personlighedsforstyrrelse, det er lidt svært ved at forstå. For danskerne er jo et lutheransk folkefærd. Og hvad er hovedindholdet i lutheranismen? Det er, at vi er alle syndere. Mikkel han skriver nogle steder, at danskerne de går og bekymrer sig så meget om at være gode på den ene og den anden side. De vil ikke synde. Men sagen er jo, at danskerne er i høj grad ligeglade med, om de synder. For i din religion, som 83% af danskerne er medlem af, 83 Mikkel, nu er det tal, der begynder at være væsentlige, 83% af danskerne er medlem af den lutherske religion, som siger, at Gud har tilgivet os vores synder. Må jeg lov til at spørge dig, Mikkel, er du også medlem af Folkekirken, eller var dengang du boede i Danmark? For så har du jo et problem, for Folkekirken, den er jo den stærkeste institution, der er med til at opretholde det kulturbillede, den mentalitet, den politiske styring, som vi har i Danmark. Uanset om du nu har ret i, at det er en narcissistisk personlighedsforstyrrelse, eller om det er noget helt andet. Har Danmark, har danskerne mere været storhedsvanvid, eller mindre værtskomplekser, eller begge dele, eller noget, der ligger inde midt imellem? Ja, det er svært at sige, men den mentalitet, vi har, giver sig udtryk i den valg af religion, som 83% af danskerne har gjort. At vælge en religion, der siger, man har ikke nogen fri vilje. Man har ikke nogen fri vilje. Og alt, hvad man gør, er ondt. Og jeg citerer Martin Luther, som der i vores grundlov står, har lagt navn til den religion, som 83% af danskerne bekender sig til. Så det tal, der er til at arbejde med, det er noget andet, end at man har været inde i et supermarked og snakke med en dame, eller man har læst en eller anden perifer bog, som de fleste danskere absolut ikke kender til. Her står på side 3, at danskerne de har ekstreme mindreværdskomplekser, som giver sig udtryk i den demokratiske socialisme. Hvor kommer det fra at skulle være demokratisk socialisme? Nu ved jeg knap nok, hvad socialisme betyder, men hvis det er noget med, alle skulle være lige,
så må jeg give dig ret i, at der er stor social lighed i Danmark. Det er helt rigtigt. Så hvis det er socialisme, så er vi socialisme i Danmark. Men nu er jeg jo så heldig, at jeg har læst Karl Marx, og han siger jo, at socialisme det er, når man fælles ejendomsret til produktionsmidlerne. Det har vi også i Danmark, til universiteterne, til jernbanerne, til noget af postvæsenet. Vi har fælles ejendomsret til mange produktionsmidler og mange ting i Danmark. Måske for mange, men ikke til alting. Der er stadigvæk en betydelig privat sektor, og man forsøger også at privatisere nogle af de statslige institutioner, man har. Men staten og politikerne har alt for meget magt. Det har du i hvert fald fuldkommen ret i. Så det, at vi skulle have demokratisk socialisme, det mener jeg regulært er noget vrøvl. Vi har slet ikke demokrati overhovedet, fordi der står i vores grundlov, vi har et konstitutionelt monarki. Det er ikke det samme som demokrati. Jeg ved ikke, at der er valg til Folketinget, men hvis dronningen ikke har underskrevet loven, så gælder den ikke. Det har du selv observeret, da du var på besøg i Danmark og lavede YouTube-video fra det besøg. Så siger du, at dronningen er en tyran, og vi er alle sammen slaver. Ja, altså alle monarker er jo tyranner i en vis forstand. Det er en præsident vel også, og det er ledere i det hele taget. De er alle sammen tyranner. Men dog ikke mere tyranner, end de kan væltes, hvis de virkelig laver mange fejl. Der er mange diktatorer i tidens løb, der er blevet væltet med og uden blodige hjælpemidler, revolutioner osv. Så det, man er monark, som ikke er demokratisk valgt, det er ikke det samme, som man ikke bliver nødt til at lytte til borgerne. Men når monarkiet kan have en idé, så er det fordi, det er det, der samler folk. Parlamentet, også i Danmark, er med til at dele befolkningen op i forskellige politiske sektorer. Det er et teater, der bruger, jeg ved ikke hvor lang tid, på tv. Vi skal betale tv for at høre det teater og det vrøvl, som der kommer, når de forskellige politikere slås og kvæolerer med hinanden om den ene og den anden politiske hændelse, som de selv synes er vældig interessante, fordi det er deres levebrød, de snakker om, men som vi andre egentlig kan være bedøvende ligeglade med. Så der var en franskmand, der hed Guy Debord, der skrev en bog om skuespilsamfundet. Den vil jeg anbefale dig at læse, for det var virkelig en god kultursociologisk analyse af det vestlige samfund. Han kom også ind på narcissisme, ligesom amerikaneren Christopher Lasch gør i sine bøger. Men her er narcissismen jo begrundet i varesamfundet. Her taler vi om, at Danmark, ligesom USA i øvrigt, er et samfund, der bygger på vareudveksling. Og dermed er vi alle sammen blevet til varer. Vi kan sælge vores arbejdskraft. Man kan sælge og købe mennesker ude på det store globale marked, ligesom man kan sælge og købe mobiltelefoner og olie osv. Alting er blevet til en vare, og det gør, at tingene kan måles imod hinanden, og de kan måles i en almen ekvivalent, som hedder penge. Det er helt rigtigt, det har Christopher Lasch skrevet en del om. Så kan jeg forstå, at Australien det er også et land, der er næsten lige så langt nede i hullet som Danmark. Er det ikke påfaldende, at du kommer fra Danmark og er gift med en australsk kone, og nu bor i USA? De to aller værste lande, det er dem, du kommer fra, altså Danmark og Australien. Det er da meget påfaldende. Man kunne næsten fristes til at tro, at disse lande er så forfærdelige, netop fordi du kommer fra dem. Det er ikke fordi, du har taget en lang række samfund på jordens overflade og sammenlignet, og så kommet frem til, at på de indikatorer, du har målt, der er Danmark og Australien de værste. Nej, det er der, som du selv kommer fra, og de forskellige mere eller mindre ulykkelige endelser, som jeg har hørt, du har været igennem, det har du selv berettet for offentligheden i nogle af de radioprogrammer, du har været med i. De forskellige ulykkelige endelser, som jeg ikke vil gentage her, de har at gøre med din kone fra Australien, og måske, at dit barn lever i Danmark, jeg ved jeg simpelthen ikke. Men det er påfaldende, at netop de to lande, hvor du har din familie, hvor du selv kommer fra, det skulle være så slemme, mens andre steder, der er det meget bedre. Jeg er ikke typen, der siger noget specielt godt om Danmark. Jeg har boet her hele mit liv, og jeg må være
en af de her narcissistiske typer, som du taler om, og det skal jeg da beklage. Men jeg synes, det er helt forkert, som nogen mener, som du vist også mener, at man kan slet ikke komme i kontakt med danskerne. Det kan man da meget lidt. Jeg har da ingen problemer med at komme i kontakt med danskerne. Heller ikke danskere, jeg slet ikke kender. Og du ved måske, at danskerne først og fremmest beundrer amerikanere. Alle amerikanere, der kommer hertil, de kan få alt, hvad de drømmer om. Ikke mindst en køn kæreste og alt det sex, de ønsker. Bare spørg de amerikanske popstjerner, der står i kø for at komme til at spille i de københavnske koncerthuse. Det har jo en årsag. Det er ikke, fordi lønningerne er så høje i Danmark. Der er andre årsager. Det er, fordi de synes, det er rigtig, rigtig let at komme i kontakt med de danske piger. Så der er ikke noget problem med at komme i kontakt med danskerne overhovedet ikke. Man skal jo selvfølgelig bare tilpasse sig de lokale forhold, og det vil sige, at hvis man ikke selv tager noget initiativ og snakker til dem, så kan det ikke lade sig gøre. Men husk, de fleste danskere snakker jo engelsk, og dem, der ikke gør det, dem må vi se at få det lært i en fart, for det er da vigtigt at kunne snakke engelsk, da vi er en del af den engelsktalende kulturkreds, og forhåbentlig blive ved med at være det. Så jeg vil ikke gå i detaljer, for jeg har skrevet så mange noter ved bogen her, hvis jeg skulle gennemgå det hele, så ville det, den her anmeldelse tage alt for lang tid. Men jeg har lige hæftet mig med nogle småting. Du påstår, at Tyskland er tidligere nazi-okkuperet. Okay, det er helt nyt for mig, at det er det. Jeg ved godt, at Adolf Hitler havde magten fra 1933 til 1945, men at det var en okkupation, en besættelse, ligesom USA har besat Irak og Afghanistan og en del andre lande. Nej, det var det ikke. Hitler han blev valgt med demokratiske midler, og så indførte han egentlig et udemokratisk styre. Men hans problem var jo, at han var imperialist. Han forsøgte at nedkæmpe Rusland, Sovjetunionen. Det var hans fejl. Det lykkedes heldigvis ikke for ham. Men han forsøgte at få det tyske herrefolk til at ekspandere ud over hele verden. Næsten ligesom amerikanerne med deres økonomiske og kulturelle midler. Når vi tager det amerikanske militær og Hollywood i forening, så forsøger man jo at erobre hele verden. Og har også en vis succes med det. Men det er jo ikke fordi, der er blevet bedre i Libyen, i Afghanistan, i Syrien og alle de andre steder, hvor amerikanerne har investeret økonomiske midler i at ødelægge den infrastruktur og det styre, man har haft tidligere. Så det kan godt være, at der er stor frihed i USA, men den her frihed den er altså i høj grad kommet på bekostning af, at USA er verdens største terrorist, terroriserer og udbytter det meste af den øvrige verden. Det er faktum, Mikkel. Du kan ikke komme ud af det. Ligegyldigt, hvor godt du har det i USA. Og jeg vil gerne bo i USA selv. Jeg er ikke anti-amerikaner, overhovedet ikke. Lad mig vise dig mit amerikanske flag. Kan du se det her? Jeg er ikke anti-amerikaner. Nej, jeg fortæller dig bare tingene, som der er, og som de er, og som du godt ved, de er. Og når du nu har fået en masse frihed ved at rejse til USA, hvad bruger du så den frihed til? Jeg ved det ikke, for jeg kender dig jo ikke personligt. Må jeg have lov til at gætte på, at det du laver, kunne du 100% lige så godt have lavet i København? Det vil sige, at friheden for dig er lige så stor i København, som den er i USA. Den eneste frihed, du ikke har i København, det er friheden til at være flygtet fra din egen familie. Men det er jo heller ikke altid godt at flygte fra sin familie. Så Mikkel, du skal til at kigge lidt indad. Du skal ikke gå til psykoanalyse, for sådan noget fis har man ikke brug for. Men du skal tænke lidt over, hvilket spirituelt fundament dit eget liv står på. Hvad er en narcissistisk personlighedsforstyrrelse? Jeg tror ikke på, at alle danskere har det. Og det har jeg aldrig nogensinde hørt en kyndig psykolog eller psykiater fra USA, Danmark eller nogen som helst andre steder, der har påstået. Så jeg tror, du er galt i byen simpelthen. Men du har lov til at have den mening, og jeg vil da håbe, du skriver flere bøger, men du skal forsøge at koncentrere det lidt ned og bruge et sprogbrug, der er lettere at forstå og acceptere,
Fordi sådan en bog, som du har skrevet her, den burde jo oversættes til dansk. Hvorfor den ikke blevet det? Formentlig fordi du ikke tror, der er nogen, der vil læse den. Det har været meget svært for mig at skaffe den her bog på engelsk. Men de fleste danskere vil foretrække at læse den på dansk. Så den bør oversættes. Og din næste bog, for jeg håber, der kommer flere, der bliver du forhåbentlig mere konkret og får lidt bedre datamateriale end nogle oplevelser i et supermarked, som du kan bygge din analyse på. Og så lad være med at bruge sådan nogle pseudopsykologiske begreber, som ikke rigtig kan hæftes op på noget konkret, for det kan ikke rigtig undersøges, om det er rigtigt eller forkert. Enhver kan jo påstå, at du er psykisk syg. Enhver kan påstå, at jeg er psykisk syg. Enhver kan påstå, at alle danskere og alle amerikanere og hvem som helst i hele verden, de er psykiske syge. Ja, det er behageligt lidt. Fordi for at være psykisk syg, og jeg sidder med Wikipedia her, der skal man være besat af magt, prestige og forfængelighed. Jamen i Somalia tror du ikke, de er interesseret i magt, prestige og forfængelighed der? Det kan jeg fortælle dig, at ja, det er de over hele verden. Så hele verden passer til den diagnostiske analyse, du har lavet der. Så derfor vil jeg sige om bogen der, det var flot, du skrev bogen. Den er da helt unik. Jeg vil håbe, der er flere danskere, der læser den. Se at få den oversat til dansk. Og så håber jeg, at du vil komme med nogle flere bøger, hvor du ligesom i højere grad får pillet din egen personlighed ud fra din sociologiske analyse. For det er noget af det sværeste, når man beskæftiger sig med litteratur, det er, hvis du tager dit egen personlige familie og dine egen personlige oplevelser og abstraherer dem til at være noget, der hævder sig at gælde for alt og alle, jamen så er det bedre, at man arbejder i fiktionsform, fordi det er jo åbenlyst forkert. Alt og alle er ikke og tænker ikke ligesom dig og mig. Mennesker er forskellige heldigvis, og også i Danmark er folk meget, meget forskellige. Og sådan tror jeg, det bliver ved med at være. Så jeg er sikker på, at du vil være velkommen til at komme tilbage i Danmark, og ellers held og lykke over i USA. Lov mig at skrive videre, for jeg er sikker på, at du har mange spændende ting på hjertet. Tak for nu.